Hvordan var det så at medvirke i sæson 2? Jeg synes faktisk, det var meget nice. Jeg har ikke rigtig medvirket i så mange film før, og jeg synes, at her i sæson 2 af Prison Break, Fire and Graft, der synes jeg virkelig, man kommer ind i personen game. Jeg er jo game. Du var sgu da med i Paris XXX3. Ja, snakker lidt om. Nej. Fuck, man! Det var godt i starten. Det var pissefedt i starten, mand. Virkelig havde kemien. Altså, ham der, mand. Kemien var der, mand. Men prøv at se, jeg ødelægge kraftigt min skjort, der er kravlet over, mand. Hvordan kan man ødelægge sit tøj i en fangeflugt, mand? Mit skjort, mand. Den er kraftigt for Gucci, mand. Det har kostet mig 300.000. Bare for den her, mand. Se, nu skal den syes, mand. Hvem fanden kan syes sådan noget her, ikke? Har du noget lige? Var I på yderligere uddannelse for at kunne medvirke i den sæson? Jamen, altså, hvordan var det? Altså, som vi kom ind på lidt før, ikke? Jeg har jo medvirket en masse Prison-film. For eksempel Pirates, Back in Waves, Go to White Castle. Der kunne jeg blive... Jeg tror du tager step. Ja! Godt! Archie! Vi skal have champagne, mand! Okay. Lime. Geo. Min far, han er håndværker, han er tømmer. Altså, jeg synes det er fandme nemt træt. Han er chauffør, der skal betænde, ikke? Har lim været en del af uddannelsesrollen? Ja, det kan man roligt sige. Jeg startede med almindelig kontaktlim lige dengang jeg blev født. Hvor champagne er det, mand? Jeg sagde udtrykkeligt, at jeg vil have en limousine. Men altså, jeg er ikke afhængig af det overhovedet. Hvad sker der på det der, mand? Hvor er det perker-chauffør, mand? Jeg hopper på perker, men jeg troede, det var en dansker, der kunne køre, så jeg gider ikke det her mere, mand. Så det er ikke noget, der påvirker min hverdag. Man kan egentlig ikke se på mig, at jeg skal have lim en gang imellem. Hvad vi gør for mand? Nu på vej, mand! Jeg vil ikke dø! Så snakker for helvede! Nu slapper du altså af! Det slapper du altså af, mand! Og mit temperament er, jeg bliver... Hey, der er rødt! Mødte, mand! Ej, der må du altså ikke syge! Har du nogle stoffer på dig, PT? Jeg tror lige, jeg tog det sidste lige. Jo, jeg har noget lime på mig. Har du noget lime, mand? Jeg skal have noget lime! Nej, du må ikke få det! Jeg skal have noget lime! Du må ikke, jeg bliver... It's Christmas time! Altså, der var dengang, hvor i Prison Break var... Lime! Min far. Min far. Jeg har noget lime. Perker-chauffør! Fuck!